Fordi der er en kant herinde, ikke? Jeg tager nogle frække billeder af imens. Det er okay. Ja, jeg kigger ikke. Okay, nu er jeg G's numse. Tæller det? Kan man ikke bare springe ud til nummer 2? Er det snyd? Jeg tror bare at tage en mavekaske. Er du klar, så ruller den ud, når du er klar? Så brug lige 10 minutter på at sætte den op igen. Så samler dem igen. Det er 10 mand, der kan lige lave sit sidste hop.